gerne vise, hvordan man ganger. Det første regnestykke er 3 gange 6. Okay, her er vi så gået til taltavlen, som vi vil vise her, hvordan man bruger. Til regnestykket 3 gange 6. Du kan tage 3, og så går du 6 gange hen. Og det giver så 18. Nu vil jeg vise jer, hvordan man ganger 6 med 17. Du ganger 6 med 7. 7, 14, 21, 28, 35, 42. Så sætter du 2 herned. Og 4 herop. Så har vi 6 gange 1. Det er så 6. Og så plusser du med 4. Hvilket så er 10. Så det giver 102. Jeg viser jer, hvordan man ganger 23 med 17. Vi tager 3 gange 7. Det er 7, 14, 21. Så sætter vi 1 herned og 2 herop. Så tager vi 3 gange 1, hvilket så er 3. Og så plusser vi det med de 2 herop. Og det er så 5. Så sætter vi 0 hernede til 10'erne, fordi vi starter på en ny. Og så tager vi 2 gange 7. Det er 14. Og så sætter vi 1 derop. Og så 2 gange 1. Det er så 2. Og så plus 1. Det er så 3. Og så plusser vi så 1 med 0. Og det er 1. Og så 5 med 4. Det er 9. Og så skal man bare forestille sig, at der er et 0 her. Og så 0 plus 3. Det er så 3. Og det giver 391.